Hvad fanden var det? Hvad for noget? Den der lyd. Jeg har sgu da lige hentet bilen på værkstedet. Ja, nu kan jeg godt høre den. Skal vi køre tilbage? Hvad? Nej, så kan vi ikke nå færgen. Men det er sgu da utroligt efterhånden, at man ikke engang kan stole på ens mekaniker. Finn Nørbygaard gør klar til en række helt nye shows til TV2. Han kalder dem finsk fjernsyn, fordi han hedder Finn, og ikke fordi de har noget med Finland at gøre. Finn Nørbygaard vil i 12 programmer fortælle historier med dansk humor og om alle slags danskere. Jeg kender til en blind journalist, som også ligesom for at bryde barrieren lidt, så har han udsendt sådan en bog med bindevitser. Blandt andet en, synes jeg selv, herlig en, som handler om en pukkelrykket og en blind, der skal på togtur fra Aarhus til København. De kommer ind i toget, de sætter sig i vinduet. De har ikke kørt ret mange kilometer, før den pukkelrykket siger, nej, prøv lige at se ud på marken der, prøv at se. Når hestene, de kommer løbende der i solskin, nej, det er flot, prøv at se. Den blinde siger ikke noget. Kommer længere ned, de kommer ned til Vejle. Så udbryder en pukkelrykket. Nej, prøv at se op på Vejlebroen. Se på de der små biler der. Det er sådan en legetøjsbil. Prøv at se, så det er meget sjovt. Prøv at se. Den blinde synes ikke, det er sjovt. Så kommer de til Fredericia, så skal de skifte til toget til København. Så siger den blinde. Nå, men det bliver også rart lige at få stræt ryggen lidt. Finn Nørbygaard er i gang og parat til at fortælle publikum og seere stribevis af historier. Men lad os begynde med begyndelsen. Den foregår måneder tidligere i noget, der godt kunne minde om Sverige. Og dog. Som man kan se, så er der ikke... Der er ikke spar på noget. Tænk, så meget laver vi for 7-8 western sketches. Der bygger vi sådan en by her. Vi skal til i dag. Med en svensk westernby som kulisse, arbejder Finn Nørbygaard et hold skuespillere med indspilning af små cowboy- og indianerfilm, som Finn vil præsentere i sine programmer. Han får inspiration til sit indianersprog hos den amerikanske skuespiller Kevin Costner. Nå, så skal vi så lære det. Chi. Se, selv Kevin Costner er svært ved det. Vi er klar om ganske få sekunder. Lille. Røg. Værsgo. Chikunda. Naha. Tunga. Shoshi. Wasabate. Så er jeg jo cowboy. Det sjove ved det hele, det er, at det er jo enhver mands drøm igen at være cowboy. Det er jo det, han legede, dengang han var 10. 8-12, der legede man jo cowboy. Så det er faktisk lidt tankevækkende, at når man står nede ved sin pølsemand, eller sin taxichauffør, eller sin advokat, så er det alle sammen nogen, som virkelig dybest set går og drømmer om at være cowboy, ligesom dengang de var knejder. Til enhver western hører der actionscener med stuntmænd, der udfører de mere halsbrækkende opgaver. Men Finn vil selv, med hjælp fra en svensk ekspert, der her forklarer disciplinen spring på hest. Det her specielle stuntet, det måste man veta om, at man kan trixa med kameran, bildvinklar lite grann, så man gör det egentligen 3 omgångar.
Och vad man måste göra är att ta helst på skådespelaren. Nu var det så här att Finn, han kunde göra det själva, vilket är fantastiskt. Sin 365. Skälla, vi ses. Men det här gäller ju också en häst. Och en häst är ju lite vanskligt för att den får för sig någonting, ser någonting, så springer den iväg. Så vi gjorde så här helt enkelt att vi tog själva hoppet ut först. Och sen klippte vi ihop det med att han satt nästan på hästen och gled ner bara. Så klippte man ihop detta och sen så ser det väldigt äkta ut, va? Her i byen et sted. Men pas på, han er farlig. Denne gang slipper du ikke, Billy. Billy! Lige efter dig igen, Billy. Skynd dig. Bare rolig, Sally. Starion står klar dernede. Han er vestens klogeste hest. Er han virkelig? Ja. Jeg har lært ham altid at genkende min stemme, og det er kun min stemme, han kan genkende og lystre. Skatter, vi ses. Ups! Hopse, Starren, det er mig, Billy. Skynd dig, de er på vej. Kom nu, Starren, det er mig, Billy, for fanden. Samtidig på Østerbro i København. Skandinavisk Filmkompagni arbejder på færdiggørelsen af studiet, der skal danne rammen om finsk fjernsyn. Det vi har prøvet at gøre, det er, at vi har prøvet at lave et rum, som er meget intimt, hvor Finn er meget, meget, meget tæt på publikum, og som, hvor publikum er hele vejen rundt. Det vil sige, at det bliver som en slags cirkus, som en arena, hvor folk er meget, meget tæt på hinanden og på Finn, og det giver forhåbentlig en meget intim stemning. Da jeg var en halvstor knægt, der sad jeg og var meget optaget af enhed Dævaler, og folk kan sikkert måske stadigvæk husker ham, hvis de sådan er lidt oppe i 30'erne, så tror jeg, de kan. Han havde det, at han for det første, så var han meget fræk, fordi det handlede noget om religion og det ene eller andet, og det kunne jeg godt lide, der var lidt frækt. Og så var der en anden ting, jeg godt kunne lide hos ham, det var at de der historiefortællinger, han kom med. Og det var han jo vældig god til. Og det har jeg så nu her efter mange år i showbiz, sådan en tur at kaste mod i, fordi det kan jeg så mærke nu, når jeg sidder i stolen, altså det er godt at have været en del år i showbiz, inden man sidder der. Man er jo alene, jo, kan man sige. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men film har ligesom sin helt egen logik. Folk vil selvfølgelig sige, at den afspejler i virkeligheden. Ja, ja, men det er altså kun en del af den. Har jeg simpelthen lagt mærke til, at det er meget sjældent, at man ser nogen, der går ud og tisse. Jamen, tag en western for eksempel. De står inde og kævler øl hele dagen. Skal de tisse? Ah. Jeg kan lige se sådan to gunmen stå der og have en snak, der siger: jeg har set Murray-brødrene. De er kommet til byen. Hvad skal vi gøre? Lad os blaffe dem. Først og sidst, er vi klar? Jeg skal lige tisse, så jeg er klar. Det var rart. Men havde jeg vist, at I var jomfru, mit hjertebarn, havde der været mere omsorgsfuld. Havde jeg vidst, I havde så travlt, høje konge, så havde jeg da taget strømbukserne af. Jeg havde en rigtig god historielærer i folkeskolen. Og det er sådan, en af de rigtig gode ting, som jeg oplever i folkeskolen, når en lærer kan stå der og fortælle ungerne om et eller andet, så man nærmest kan se krigerne, man kan se slag, man kan se krudrøgen i baggrunden og sådan noget. Det kunne han. Det kan jeg ikke, men jeg blev meget optaget af det med historie. Da jeg så kom på seminariet, så tog jeg så samfundsfag. Det lignede lidt, og alligevel ikke. Fordi de havde ikke rigtig noget med det at gøre. Så det kan være, at de her udsendelser er sådan mit afløb for at vende tilbage til historien. Finn Nørbygaard vender tilbage til stenalderen. Det sker i en række scener, der optages på Historisk Arkeologisk Forsøgscenter i Lejre.
Her bruger stylisten hjemmekogte midler, når hun skal skabe stenaldermennesker. Ja, benene, jeg bruger her i, det er fra en kylling, jeg selv har kogt af her i går, som har ligget med lidt farve i, for at gøre det ekstra hvidt. Og så har det ligget og tørret, så der ikke er noget salmonella i håret. Det her, det er jo sådan en, hvad kan jeg sige, en stor nedtur, fordi ikke bare fordi jeg nu har sår på fødderne og i stenalder, men fordi at jeg i går, der var jeg Christian den 4. Og det er i den grad kongens fald, må man se. Et fastholdt skuespiller medvirker i alle udgaver af finsk fjernsyn. En af dem er Morten Eisner. Altså, vi får lov til at lave alle de der ting, som man normalt er et par flere år på teaterne, ikke? Her går det jo på lynhurtigt, ikke? Så det er faktisk ligesom at have en masse kostymer og en masse tøj og sminke, og så, hvad skal vi være i dag? I øjeblikket er vi ved at genskabe stenalderen, og det der foregår, det er ikke noget, som Finn sådan går og finder på lige her på marken. Det er noget, som en stor gruppe forfatter har siddet og udtænkt. Og vi synes, det går meget sjovt ligesom at give en forklaring på, hvordan kampen blev opfundet i sin tid. For vi mener helt klart, at den blev opfundet i stenalderen. Fotograf er Lars Ole Nielsen. Instruktør Ebbe Nyvold, der her dirigerer en af de scener, hvor skuespilleren skal optræde som forhistoriske danskere uden sprog. På en måde ligger historien sådan lidt helt åben for den slags humor, jeg står ind for, nemlig at vi skal lave sjov med det. Vi skal ikke sådan, gøre grin med nogen i den forstand, men vi skal lave sjov med det, nogle af de ting, vi kan huske. Og så viste det sig faktisk, at det var lidt sjovt, fordi hvor meget er det nu lige, vi kan huske af Danmarks historie? Jamen, der er jo sådan noget med, der er jo Christian den 4. selvfølgelig, og ham, han er i den grad også med, og det har ført været meget sjovt at lave. Og så tænker vi, hvad er det så? Så er der jo, ja selvfølgelig, 1864, som er den helt store. Nu er jeg også jyde oven i købet, så det foregik jo sådan lige ned til højre, hvor vi boede. Og det har vi også fået meget glæde. De danske troppers nederlag til tyskerne i 1864 og Dybbøls Ganse genskabes på en sjællandsk pløjemark. Statister, skuespillere og springningseksperter gør klar til det store bombardement. I starten af sådan en springning her, der er det meget centreret, meget koncentreret, den springning, der kommer op. Men det er godt stykke op over, der breder det sig. Det, vi har forberedt, det er nogle springledninger. Og de bliver forbundet til en tændingsmekanisme, så man kan fjernstyre et stykke derfra via kablet. Så tager vi noget kork. Ganske almindelig kork, som ser sådan her ud. Og korket gør det, når det bliver skudt op i luften. Det er utroligt let, så det bliver højt op. Men det gør det, når det så falder ned, så ser det ud som om, at der ligesom er ting med i billedet, altså fragmenter af det, man har sprunget i luften. Klar til optagelse. Ilja klar, Hummer klar. Soldater, vi er nået til et vendepunkt i krigen. Vi har fået et nyt, revolutionerende våben i hænde. Håndgranaten. Med den lille tingest er vi i stand til at udradere fjenden. Hvordan er du lige? Ah,
Man trækker simpelthen bare den lille split ud, tæller til 10, og så vil der ske ting og sager, jo. Finn Nørgaard er selvfølgelig jyde, og det skinner igennem også i mange af de ting, vi har lavet. Også fordi selvfølgelig det materiale og de historier, de skæsses, vi har valgt at lave, der er selvfølgelig nogen, der er jyske, og hvor der er jyske pointer. Men samtidig kan man sige, at der er også masser af historien og skæsning, der er helt almen humor. Jeg er begyndt at spille golf. Faktisk fik jeg spilletilladelse her i sommer. Og det er altså ikke så nemt, som det ser ud til. Og jeg tror altså, at de der bolde, de spiller med i US Open, sådan nogle steder, det er altså større end dem, vi spiller med. De rammer hver gang. Men inden jeg så startede, så gør vi det i min klub på den måde, at vi har en træner, han står så og laver nogle skud, og så går vi med ham, og så fortæller han om at spille og sådan noget. Så gik jeg rundt der, og så fortæller han, at sådan gør vi det her, og det er faktisk en god måde. Men jeg må indrømme, siger han så, at jeg møder altså ret sjove typer indimellem. Sidste uge, der havde jeg en noget korpulent herre med rundt. Jeg har fornemmelsen, at han måske var sendt det ud af konen for, at han skulle tage sig lidt eller noget. Og det vil han sikkert også komme til, hvis han ellers kom til at spille golf, for jeg har min tvivl, fordi han har ikke sådan en fornemmelse for sport, kunne jeg mærke. Ved et tidspunkt, så skyder jeg et slag, og det havner så i bunker. Så siger han, der får du en garanteret ikke op fra. Jo, siger træner, rolig nu. Så tager han sit sandjern, flot slag, op, flot bue, op på grin, bum, ned i hul. Så siger man, der får du en garanteret ikke op fra. Lært meget af at optræde i så mange år rundt omkring, både i Jylland og København. Der er nogle forskelle, det vil jeg sige. Og dem prøver jeg så måske at udnytte her, ikke? Der er selvfølgelig ensemblerne og sådan noget, at vi ikke forstår hinanden. I hvert fald København forstår ikke, når vi rigtig er rigtig brede i, så når vi går ud over mig og tænker over, om det har regnet så meget, det er gået ud over afrører. Så det forstår København ikke en pind af. Det kan vi godt lide at sige indimellem. Men selvfølgelig skal det være sådan, at alle forstår det, men jeg kan godt lide sådan at spille ind på det der. Og så er det sådan med det jyske, at folk tror, at vi sådan er meget underspillet og sådan underdanige sådan noget. Altså man kunne jo vende om at sige, at vi må have en vis selvtillid, siden vi render rundt og bruger det sprog, vi gør, fordi det er jo sådan lidt grimt. Men nej, jeg tror, det er sådan, at vi jyder, vi er i virkeligheden overalt. Det viser sig også i København, jeg faktisk på de... Inden for politik er der jo også jyder. Jeg er faktisk på de allerhøjeste steder, hvor jeg bor på at stå, at der efterhånden er jyder. Gud var jyde. Paradise Have, det lå jo også i Jylland. 10 kilometer vest for Vorbasse. Og der er det sikkert ligget nu, hvis det ikke var fordi, der var noget, der hed indvandrere. Og nu skal I ikke tro, at jeg har noget mod indvandrere. Det er bare det, at det kan godt være svært, når kulturbaggrunden er for forskellig. Og det var Evas. Jeg tror ikke, der er spurgt tvivl om, at hun var København. Jyde var hun i hvert fald ikke. Og vi er vant til, at tingene kun skal siges én gang. Og da Gud klart har sagt, er vel I have... Jeg vil ikke have i går og pære ved mine ævler. Jamen. Så er der ikke noget at raffle om. Og der har Eva sikkert sagt, på, hvem tror du lige, du er, hva'? Og sådan skal man ikke snakke til en jyde. Jeg sidder og kigger på dig. Jeg synes, du er ret lækker. Du er sikkert også ret klog. Ved du hvad? For 3.000 kroner, der kan du få mig til at gøre hvad som helst. Hvis du kan beskrive det med 3 ord. 3? Mm-hmm.
mal mit hus. Hvad? Jeg har ikke børstet tænder i 5 år. Nå, hvorfor ikke? Jeg kan ikke huske, hvilken poste det ligger i. Produktionen af finsk fjernsyn står på gennem måneder. Der går et halvt år fra de første filmoptagelser i Sverige, til Finn Nørbygård kan slutte af med publikum i studiet. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at det her har været en kæmpe opgave, det her. Også fordi, at man kan jo ikke bare gøre én ting, enten noget jydevitser, eller noget københavnervitser, eller en bestemt slags humor, eller en bestemt slags historisk humor, eller noget. Der må mange, mange ting til, opdagede jeg. Og man kan sige det på en anden måde. Jeg må simpelthen give sig selv fuldt ud i sådan et projekt her med hud og hår, altså holder det. Værsgo. Jeg håber, hun bliver glad for den. Ja, det er jo fint. Farvel. Personlig meddelelse til herr Finn Nørbygård. De bedes henvende dem på anden sal i dameundertøj. Ja, det program her, det er et program, som ikke har været set i Danmark i mange, mange år. Det her, det er det, der hedder almindelig humor. Jeg ved ikke, hvad man ellers skal kalde det. Almindelig humor. Og der har jeg det sådan, at der skal lige være en enkelt sang med os. Jo, det skal så. Husk, når alt går i stå, og når himlen er grå, altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja, så ved vi jo, at der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud, der er altid sol. Herren skabte par byer, som et værn mod regn med skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på, altid sol på vej til dig. Når jeg sover 7 gange, så er der finsk fjernsyn igen. Tak for i aften. Mig kan få på en tus, fordi det var sådan set kun én. Det var kun én tus der. Det var en tus. Du har haft 3 i gang. De er efter dig igen. Jeg hænger fast. Jeg hænger simpelthen fast.